Europæiske rejseforsikring. God aften. Hej, det er Thomas Bjørn. Jeg er lige på vej ud til teen. Nej, hvor hyggeligt. Jeg kunne også godt trænge til en kop. Min driver er forsvundet. Din driver? Har du privatchauffør? Hvad dækker I? Ja, selvfølgelig gør vi det. Europæiske er Danmarks største. Og vi har noget, vi kalder World Rescue Evakuering. Ah, så drastisk er det nu heller ikke. Der må bare ikke med flyet. Bjørn, vi har inkluderet World Rescue i alle europæiske forsikringer. Hvor er du henne? Jeg er ude at jage tigeren, som så vanligt. Nå, er du på storvildjagt? Prøv at høre. Uden min driver kommer jeg jo ikke til grin igen. Bjørn, vi skal nok få dig til at grine igen. En års rejseforsikring hos Europæiske koster kun 159 kroner, ligegyldigt hvor ofte du rejser. Ring eller klik nu.